skolereform? Det er godt, fordi vi lærer noget mere. Hvad synes du om at have så mange timer? Det kan godt være hårdt og lidt irriterende, men det er det bedste. Det bedste er mange timer. Okay. Ved du, hvad den nye skolereform går ud på? Nej. Nej. Hvad synes du personligt om, at lærerne ikke må forberede sig derhjemme? Det er ikke godt, fordi at de skal nå at forberede sig, så de ved, hvad de skal lave. Mm-hmm. Synes du, at din undervisning har ændret sig efter den nye skolereform? Ja. Hvis du skulle ændre en ting ved den nye skolereform, hvad skulle det så være, og hvorfor? Der er ikke noget at ændre. Hvad er dit yndlingsfag? Idræt. Lærer du noget på den her skole? Ja. Wallah, inne under dumme hånden. Ja!